Halløj. Halløj. Nu er det jul igen. Ja, det var ikke længe. Vi bevæger os ind i den 12. måned i året, som aka er julemåneden. Mm. Ja. Og lige nu så er der rigtig mange, der er bange. De er i hvert fald meget nervøse for, hvordan de skal komme igennem, uden, du ved, at skal have et nytårsår fortsat. Ja. Ja. Og det er lidt spændende, ikke? Jo, altså, der er jo helt ekstremt mange fristelser, ja, julen igennem. Og ja, noget af det, som jeg synes er et rigtig, rigtig godt råd, det er at lukke for muligheden. Det har du ret i. Lukke for muligheden. Hvad siger damen? Ja. Altså, hvad betyder det? Ja, hvad betyder det? Men ja, jeg ved godt, hvad det betyder. Ja. Det, jeg ofte ser, der sker, det er, at når vi går igennem, ja, uanset hvad vi skal på, hvad for et tidspunkt af året, fordi ja, julen er fyldt med fristelser, men det er sommeren også. Ja, ja. Så altså, der er rosé, og der er is, og der er alt muligt, så vi er jo eksponeret for fristelser. Vi er simpelthen og det er, det er jo et vilkår. Det er et vilkår. Det, der er med det, det er, at vi kan lukke for muligheden. Ja. Det, der sker, det er, at vi begynder at overveje og vurdere på, om vi skal eller skal ikke. Mm. Men hvis vi kun havde én vurdering? Altså én mulighed, mener du? Ja. Ja. Altså, at vi har muligheden for at lade være. Ja. Når vi åbner for muligheden for, at vi måske skal, ja, så begynder den her skal ikke. Ja. Og så begynder hjernen at tale til os. Vi åbner døren lidt på klem. Mm. Ja. Og så begynder den at overbevise os om, hvorfor det er en god idé at gøre det. Ja. Og så siger hjernen, det er jo kun jul en gang om året. Ja. Eller så siger den, jeg tager bare et lille stykke. Ja. Eller, man skal jo have lov at leve. Eller, det er også så hyggeligt. Mm. Og det er jo kun lige i dag. Og så begynder sådan nogle urealistiske forestillinger omkring, at lad os sige, at man i aften skulle til, hvad så mange venner, og der bliver serveret en dessert. Ja. Så begynder hjernen, så vurderer vi skal ikke. Så begynder hjernen at sige, jamen det er jo kun lige i aften. Det vi glemmer, det er, at i morgen, der skal vi faktisk også til noget. Ja. Søndag, der er der forresten også lige en fødselsdag. Ja. Og det er det, der bliver så bøvlet ved julen, det er, at der er så mange ting. Det vil sige, at i vores tanker, der siger, jamen jeg gør, når fristelsen er så stor, jeg gør det bare lige i dag, men jeg kan godt lade være i morgen. Vi bliver urealistiske i forhold til vores evner i morgen. Ja, og det er jo en gennemgående issue i forhold til, som du har nævnt før, det kommer altid en mandag. Jeg starter mandag. Der kommer altid en mandag. Og når vi så har er faldet helt ved siden af botten den 6. december, og siger til os selv, ej, men jeg giver op. Ja, ja. Jeg starter til januar. Ja, jeg kan lige så godt fortsætte. Nu har jeg jo faldet ned i gryden. Ja. Ja. Og det, der jo sker biokemisk, det er, at vi får aktiveret det her sukkermonster, som jo er altså en både fysisk og psykisk afhængighed. Ja. Og så kommer der alle dagene imellem arrangementerne. Mm. Fordi når først sukkermonster er aktiveret, så skriger det også på sukkermandag, og tirsdag, ja, og onsdag, og torsdag. Ja. Og det vil sige, så kommer der en masse oveni, ja, end kun de der 4-8 arrangementer, vi skal til, ja, over julen. Mm. Så er det selvfølgelig også et rigtigt, der er smæk på mellem jul og nytår, og så er der nytårsaften. Så kommer vi så efter nytårsaften. Så har vi jo tømmermand. Ja. Og så skal vi også lige... Ja, fordi vi skal jo have vores, kan vi kalde det, fix. Ja, altså så har vi jo, skal vi jo tømmermandsmad jo. Ja, ja. Det er jo også en thing. Ja. Og, så kommer vi tættere og tættere på den her januar, den her første mandag i januar, hvor vi kan næsten ikke overskue det. Altså, vi har jo næsten tabt på forhånd.
Ja. Vi kan simpelthen ikke overskue, nu går jeg en januar i møde. Nu bliver det hårdt, nu bliver det svært, nu bliver det, nu skal jeg til at tabe de samme kilo igen. Som jeg har tabt før. Ja, måske både 1, 2, 3, 4, 5, 10, 20, 30, 50 gange før. Ja. Og det er bare det aller værste, det er, når vi skal tabe de samme kilo igen og igen. Ja. Så julen er jo et minefelt. Det er ikke sjovt at gå igennem julen, og det er jo virkelig, virkelig synd, fordi julen er jo en dejlig tid. Det er jo den hyggelige tid. Ja. Det der er en rigtig god idé, det er selvfølgelig at få lavet en strategi. Mm. Og det der med, at når vi hygger os, hvor hyggeligt er det lige, når det er, at vi sidder med svedeture og ondt i maven. Og tarmene, de pumper. Ja. Og faktisk allerede in between, eller in the middle of, hedder det. Ja. Ja, altså international. Ja. Jeg kan næsten ikke tale dansk. Der begynder skammen at slå sig selv oven i hovedet. Det begynder allerede imens. Ja. Det vil sige, derovre på bordet, der står der altså noget konfekt eller noget chokolade. Og fokus. Altså hele systemet, det retter sig over mod det her konfekt. Ja. Og hjernen begynder at tale og sige, du kan bare lige tage et lille stykke. Nej, du skal ikke tage det. Ej, hold nu op. Og det er fedt. Og du skal også, og det er jo også hyggeligt. Og altså alt den her tankestrøm her. Mm. Og giver man sig efter. Det kan faktisk føles som en smerte. Ja. Altså, at giver man sig efter den her, så starter skammen allerede imens. Ja. Det vil sige, hvor hyggelig bliver aftenen så, arrangementet så. Det bliver måske ikke så hyggeligt. Det bliver måske ikke helt så hyggeligt, fordi man sidder og kommer noget i munden, men man er smækfyldt med skam samtidig. Ja, dårlig samvittighed. Ja. Og så begynder maven at gå ondt. Ja. Og så er monsteret aktiveret. Fordi, ja, vi kalder det sukkermonster, og det er, det er et rigtig godt billede, men det er jo simpelthen en biokemisk afhængighed. Ja. Det svarer til, at du lige sprøjter dig med et eller andet medicament ind i armen, og så er du aktiveret, så er du hooked, så sidder du. Og det der jo efterfølgende kommer i forbindelse med skammen, så kan vi spise på skammen. Fordi vi får det så mega dårligt, så vi spiser så efterfølgende på skammen. Ja. Det er én ting, men vi spiser så også på afhængigheden. Spiser på afhængigheden. Vi spiser på skam. Der er mange faktorer i det, men det er jo den her sukkerafhængighed, som vi, der er mange, der har prøvet. Jeg har i hvert fald. Ja. Så fra at julen, den skal være en virkelig god tid. Og hjerternes fest. Så bliver det faktisk en rigtig træls periode. Mm. Og vi kigger tilbage på den måske i januar, og tænker, hold nu kæft, det havde jeg med godt nok været. Vi står der nytårsaften, og kan næsten ikke være i den her kjole her. Så, og det er jo spændende, at vi så også bliver ved med at gøre det. Mm. Altså år efter år efter år efter år. Og vi glemmer alt det, der føles virkelig, virkelig dårligt. Og det handler også om afhængighed. Ja. Så hjernen, den siger, den glæder sig faktisk til julen. Og siger, nu er det kun jul en gang om året. Men det er også afhængigheden, der taler. Ja. Så alle dem, der tager kontakt til mig lige nu, de er bange for at aktivere den her afhængighed igen. Ja. Så hvad gør man? Ja, det var egentlig mit næste spørgsmål. Hvilken strategi skal man gå ud med? Jamen, for det første en strategi. Ja. Altså, hvad for en strategi? Jo. Men du er nødt til at have en strategi. Ja. Så. Og du har lært mig en strategi i forhold til mit liv og det her med. Gør det nu kun, når det giver mening. Ja, og så igen, så skal vi så vurdere, hvornår giver det mening. Ja. Og det er jo op til den enkelte at beslutte sig for, hvornår det egentlig giver mening. Ja. Så der skal jo være noget, man vinder. Ja. Fordi der kommer helt sikkert til at være en pris at betale. Mm. Så man skal jo vinde noget ved det. Ja. Og når man står i køen
over i Føtex, og der er pebernødder. Ja. Til en tirsdag aften. Nej, der er pebernødder. De stiller sådan nogle skåle op. Nå ja, de der håndfulde smør. Ja. Det giver ikke mening. Nej. Det er ikke det værd. Nej. Det er afhængigheden. Så det der med at vurdere på, hvad vinder jeg, hvad mister jeg? Og det er jo ikke sådan, at vi ikke skal kunne leve socialt, og heller ikke i december måned. Men vi skal være 100% skarpe på forhånd, altså inden vi står i det, og har truffet en beslutning omkring, hvad strategien den er. Hvad er strategien for i aften? Ja. Hvad gør jeg i aften? Ja. Så vi prøver at forestille os, hvad indebærer det? Hvad er det for en situation, jeg står på kanten af? Hvad er det, jeg skal ud i nu? Jamen, jeg skal til julefrokost. Hvem skal jeg til julefrokost med? Jamen, jeg skal til julefrokost med verdens fedeste mennesker. De drikker helt vildt, og det er bare mega, mega sjovt. Eller jeg skal til julefrokost i... strikkeklubben. I strikkeklubben, ja. Hvor der... måske er en anden kutyme, hvor at man ikke nødvendigvis behøver at drikke alkohol. Mm. Så det er jo der, hvor at vi allerhelst vil betale den her pris her, ja. Og hvor det er, vi kan snige udenom. Ja. Så kan jeg snige udenom i aften? Jamen det kunne jeg måske egentlig godt, fordi det er ikke, de andre drikker, altså kun nogen af dem drikker alkohol. Jeg var til noget her, et arrangement her den anden dag, og det var sådan noget modshows fidus, ja. Og der var der serveret noget, der var sådan noget pebernødagtige snacks og sådan nogle andre, sådan nogle tørrede bananer og lort, altså hvor jeg bare sad og tænkte, folk de sad bare med grabberne nede i de der klamme skåle der, fuldstændig fremmede mennesker, så fik jeg lige banket dem ned, men der var også alkohol. Ja. Sådan noget, ja, en blanding mellem, ja, det er sådan noget kaveagtigt, sødt fidus. Og det var i midten af ugen. Mm. Og det er jo ikke en mulighed for mig. Nej. Altså som i aldrig. Nej. Og foruden så skal jeg også køre. Ja. Men det bliver jo sådan noget lidt saftevands slutbrand i det her. Mm. Og der er altså en pris at betale, og det kunne man så også se på folk, ja. at der selvfølgelig var. Noget jeg faktisk også lagde mærke til, som bare lige er et side spor. Så, og jeg havde sådan en dialog gående med mig selv. Fordi der var sådan nogle mannekinger, og der var faktisk kun en af mannekingerne, der var normalt vigtige. Ja. I min vurdering. Ja, jeg kunne godt... Du fortalte, da du kom hjem, at, ja. det var ikke helt... Nej, men der skete et eller andet med vores vurderinger. Mm. Altså, i min optik, det kan aldrig blive sundt at være overvægtig. Det kan godt være det, man kan sige, man kan stadigvæk godt være, ikke være usund. Ja. Men det kan aldrig være sundt at være overvægtig. Nej. Kroppen har ikke nogen fysiske fordele ved at veje 20 kilo for meget. Det har du ret i. Det er der simpelthen ikke noget sundhed i. Nej. Og sådan er det bare. Ja. Men der er også sket en eller anden forvrængning, fordi at vores standard ændrer sig, vi bliver mere og mere overvægtige. Så jeg måtte sådan lige tænke, jamen, hende der, er det mig, der forvrænger det? Eller er hun normalt vægtig? Nej, hun er faktisk ikke normalt vægtig. Nej. Jeg kunne se, hvad for nogle ubalancer hun havde. Hun ligger lige i røven af en type 2 diabetes, fordi hun havde, altså hun lignede sådan en tynde. Mm. Men det er jo fordi, det er jo et udsnit af befolkningen. Ja, og nu for eksempel, for at tage den, så her den anden dag, så har du et sådan nyt tøj på, og så siger du, der må være noget galt med størrelserne, fordi nu er du i den her størrelse, og før var du i den her størrelse. Men, det var et jakkesæt i størrelse 34, som var for stort til mig. Ja, lige præcis. What? Ja. Så vi ændrer jo, eller ikke vi, men nej. Størrelserne bliver jo ændret. Så at medium er en large, ja. og den vej rundt, fordi man, så kan man stadigvæk sige, jamen jeg bruger medium. Ja. Nej. Og det er langt federe at træde i en størrelse small, så får man lyst til at købe tøjet. Ja. Problemet er bare, at man har ændret på størrelserne. Lige præcis. Så it's a make believe. Ja.
Og altså, man kunne ikke engang få en størrelse 32. Så jeg måtte købe det her. Det gør heller ikke noget. Det må gerne være sådan lige lidt. Men altså, jeg bruger ikke størrelse 34. Nej, det gør du ikke. Altså, og slet ikke, hvis man kigger på franske størrelser. Vel, nej. Så vil jeg måske bruge en 38. Ja. Så det er... men ja, jeg bruger sådan 32 i de her manipulerede størrelser. Men det kan godt sige, det er også sådan lidt en pro, eller sådan en, hvad hedder sådan noget, at børste selvtillid af på. Ja, det er det. Ja. Men tilbage til det her modshow, hvor det er et udsnit af befolkningen, så det er klart, at det, man gør det jo klogt at vælge nogle mannekinger, som ligner dem, der er ja, der. Ja, ja. Ja. Og jeg bliver selvfølgelig, jeg får en diskussion med mig selv, men jeg kommer altså tilbage til, uanset hvordan der var ledes, at det er ikke sundt, der er ikke en biokemisk fordel at være overvægtig. Nej. Men fordi vi alle sammen er så fucking afhængige af at spise lort. Mm. Der er lort alle steder. Der er lort på alle hylder. Det er skraldemad, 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 skraldemad. Vi bliver afhængige af det. Vi kommer i ubalance. Vi bliver pissesyge af det. Så ændrer vores befolknings sundhed sig for det første. Vi kommer til at se anderledes ud. Og ja, og synet på, hvordan normal er. Mm. Ikke? Bliver anderledes. Helt skævvredet i forhold til for 20 år siden, for eksempel. Ja, altså hvis vi går tilbage til 60'erne, der var folk, altså de så jo anderledes ud, de var ikke bestemt overvægtige på den her måde her. Nej. De havde heller ikke alle de her sygdomme her. Nej. Så altså, jeg ved godt, jeg har sagt det rigtig mange gange, men der er noget galt. Men de havde jo heller ikke sukker. Sukker var jo noget, som man ikke købte ret meget af, fordi sukkerholdige drikker og sådan noget, det var dyrt. Det fandtes ikke, og det fandtes ikke på den måde. Nej. Selvfølgelig kom Coca-Cola til og sådan noget. Bestemt. Men der er bare en helt anden awareness omkring det. Cola er billigere end mælk. Jamen. Og ikke fordi mælk, det er godt. Nej. Men der er bare noget galt. Ja. Og det er jo selvfølgelig, fordi der ligger den her kæmpe industri. Mm. Og jeg bliver mega pissed, når det er. Jeg kan godt se, at nu begynder øjnene og lyne. Ja. Det er godt, jeg sidder på den anden side af bordet. Fordi vi sidder og altså, vi laver den her normalisering og retfærdiggørelse af, at vi fucking er ved at spise os selv ihjel. Mm. Og det kan jeg ikke holde ud. Nej. Og der er selvfølgelig også noget kulturelt i det, fordi nu hele julen, ja, men det er jo ikke i julemåneden, du bliver overvægtig, vel? Nej, det er det ikke. Det er heller ikke, fordi du skal til julefrokost lørdag, og så skal du til julefrokost lørdagen efter. Nej. Og så skal der være julebag lørdagen efter. Nej. Det er jo ikke det, du bliver overvægtig af. Nej. Det er jo afhængigheden, ja, af de her sukkerholdige fødevarer, ja, som du spiser mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag, lørdag, søndag. Mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag, lørdag, søndag. Og det er så vigtigt at forstå dig, der lytter med her, som tænker, damen er gal, og jeg kan jo ikke, og det er jo også svært, og det er, du er afhængig. Det er en afhængighed, det er et misbrug. Det er et misbrug. Du er afhængig, sig efter mig, du er afhængig. Hej, jeg hedder Patricia, jeg er madmisbruger. Jeg er afhængig af mad. Og vi er selvfølgelig alle sammen afhængige af mad, for vi skal have mad for at overleve. Mm. Men vi er styret af det. Og vi fokuserer og fokuserer og fokuserer. Derfor har jeg selvfølgelig også lavet et slå sukkermonster ihjel forløb og blev fri af overspisning. Ja. Her den 4. december. Jeg elsker de her forløb. I love it. Men simpelthen for at holde folk fast. Ja. Fordi jeg ved, når de træder ind i den her sfære med mennesker, som vil det samme og kan det samme, og det her med at støtte hinanden og så videre, men også at få det her ordentlige måspark, som jeg kan give. Lad nu være. Ja. Det forhindrer, altså det gør en mindre skade. Det gør meget mindre skade. Selvom der selvfølgelig er en skade på kroppen i december måned for os alle sammen. Ja. Men der skal laves en strategi for at mindske den her skade her. Ja. Så du liner simpelthen op alle de arrangementer, du skal til frem med kalenderen. Så forsøger du at sætte dig ind i, altså at gætte på, hvad indebærer det her arrangement?
Hvad indebærer det her arrangement? Hvad indebærer det her arrangement? Så kommer du igennem de første 4 uger af december. Så kommer selve julen. Der er så den 23. der er mange, der har traditioner for det. Mm. Så kommer der den 24. Der er også ret mange, der har traditioner for det. Og så kommer 25. 26. Og 27. Og muligvis 27. Ja. Og så ryger du så til den 31. Og så ryger vi på nytårsaften. Ja. Så altså, sprinten her til sidst, den er rigtig, rigtig hård. Ja. Og vi skal selvfølgelig også til rigtig mange arrangementer. Det skal vi. Og jeg kører præcis den samme strategi. Og jeg ved godt, at det her, det er ikke godt for min krop. Nej. Der er en pris at betale for det. Jeg er super, super strikt i hverdagen. Altså monsterstrikt. Mm. For jeg kan putte i banken til, at jeg faktisk kan tage til julefrokost og få noget alkohol. Bare fordi jeg indtager alkohol, det gør altså ikke, at jeg spiser dessert. Nej, lige præcis. Det er to forskellige ting. Det er to vidt forskellige ting. Ja. Ja. Så jeg gør det bedste, jeg kan i forhold til mad. Ja. Og så kan det godt være, at jeg vælger nogle glas champagne. Ja. Husk på, når det er, vi lever det her fælde, så er vi meget billige i drift. Der skal ikke særlig meget til, for vi bliver nej, nej. Og som du siger, i den her uge, der har vi jo ude den ene dag, og du så ude den anden dag. Og vi springer altså over de der glas, der står. Ja. Ikke også? Jo. Nå ja, det var også det. Vi var i biografen jo, til et arrangement, hvor der stod champagne. Der var også champagne. Og snolle. Og popcorn. Og popcorn, og det hele stod og der. Alt var bare gratis. Det blev nærmest kastet i nakken på os. Det kan vi godt sige nej tak til. Det siger vi nej tak til. Så hvis jeg kan, så kan dig, der lytter med os. Hvis Kenneth kan, så kan dig, der lytter med også. Der har ikke nogen forskel. Nej. Ikke andet, end at vi har taget en beslutning. Vi har lukket for muligheden. Lige præcis. Og det er jo lidt det, jeg vil hen til i forhold til den her strategi her. Så når vi har lavet en strategi for hele december måned, så har vi så også åbnet for nogle muligheder, og vi har lukket nogle andre dage. Der er simpelthen lukket. Ja. Så der er ikke nogen mulighed for. Nej. Jeg kommer ikke til at drikke mig stange Bacardi den 22. Nej. Og så kan man jo gøre, hvad man kan for at trænge sig selv op i en krog, mande sig selv op i en krog og sige, jeg kører. Ja, ja, og som du siger, de der to øl, som du sidder og drikker om strikkeklubben eller whatever, en tirsdag eller en onsdag aften, de er jo helt bedøvende ligegyldige. Fuldstændig, du vinder intet ved det. Ingenting. Så få skåret alt væk i hverdagen. Ja. Vær så strikt som overhovedet muligt. Præcis. For at du kan putte ind på kontoen. Ja. Som du så kan indløse. Når det giver mening. Når det giver mening. Ja. Og der er selvfølgelig rigtig mange ting, der giver mening, også 100%. I december. Det er der jo. Og det samme med, nu er det så ikke lige sådan for os i år, men den 23. hvis man har, da jeg var barn, der havde vi en tradition, der hed, at vi skulle have æbleskiver. Ja. Og gløb. Gløb. Det er den nye. Gløb. Ja. Og så legede vi pakkeleg. Ja, den 23. Ja, der var sammen med hele familien. Ja. Og da jeg så blev voksen og skulle overtage den her tradition, så fik vi tapas. Ja. Altså med kålsalat til. Ja. Og vi spillede stadigvæk pakkespil. Pakkespil. Ja. Men vi fik bare ikke, altså så kunne vi sidde der og snitte os alle i armen med flormelis. I kørte ikke marmelade og flormelis ned i sukkerholdige kugler? Nej, det gjorde vi så ikke. Altså det er jo lige, jamen, det er jo det rene selvmord. Ja. Og så er der jo så juleaften. Og altså det, der egentlig er bøvlet juleaften, det er jo kartoflerne. Ja, og risalamangen. Nå ja, risalamangen også. Og så når du sidder og har spist, så ens mor finder den helt store juleskål med alt det snoller, hun har købt over grænsen, og konfekt og alt muligt. Og så kører den i rutefart, og der er, hvis man er 8 personer, så er der simpelthen måske 0,5 kilo til hver. Nej, det er jo sindssygt. Jamen, og det er jo sådan, jeg voksede op. Altså, og det er jeg nu også. Og hver gang den kom forbi, så tog man jo 2, 3 og 20 stykker. Ja, og fordi man skulle holde hele runden, indtil den var helt rundt. Og proppe det ind i skærmen, og altså, jamen, prøv at stoppe nu. Ja, og det er jo en rigtig fin bevidsthed. Ja. Altså, når vi lige prøver at se på os selv, og det er jo så det, du lige gør der, der ser du lige på dig selv. Ja. Og det er der rigtig mange af os, det er meget, meget sundt at se på sig selv. Ja. Så
hvad er det egentlig, der sker? What's going on? Ja. Nu beskriver du de her æbleskiver, altså sukkerkugler med sukker og som sukker vi på. Og sukker. Som vi dykker. Det er jo sindssygt. Altså det er sukkerkugler, vi dypper i sukker og dypper over i noget sukker, der også hænger ved. Ja. Og så, der har en anden farve. Og så drikker vi noget sukkerdrik. Og så drikker vi noget sukkerdrik. Og så spiser vi nogle andre sukkerstykker. Ja, og så er det jo så, at så kommer isen eller noget andet ind, ja. Der også er smækfyldt. Det er sindssygt, når vi lige snakker ja. Om det på den her måde. Om, jeg har også bragt brunkager, jeg har også bragt vaniljekranse, ja. Og finsk brød og jødekager, og norske kleiner og almindelige kleiner. Men prøv lige at høre. Slikæbler. Og slikæbler. Ja. Jamen, hør nu. Jamen, brændte mandler. Og det er jo rigtig fint, hvis vi levede i for 500 år siden, 300 år siden, hvor det kun var jul, at vi fik noget. At spise, skulle jeg til at sige. Sådan var det selvfølgelig ikke. Men forstår mig ret. Ja. Problemet er, det er jo hele året. Det er hele året, der er altså, jul. Det er jo en fredag. Og Netto. Det der er jo bare en fredag. Det er jo Netto, der altid er åben. Ja, altså, ja. Der er aldrig dårlige tider. Der er aldrig dårlige tider. Og så er det jo så, selv juleaften, ja. Så er det jo så andet steg. Det smager fantastisk. Wow. Lækker sovs, det er kanon. Flæskesteg, mega godt. Medister, du kører bare i skrutten. Ja. Så kan man jo lave en kålsalat, hvilket, vi har jo vores julebog. Ja. Der er der jo alt DFL, der er jo hele DFL-julen med konfekt og hele pivetøjet. Ja, og risalemang, verdens bedste risalemang. Altså, den er bedre end den rigtige risalemang. Ja. Og det kan jeg sige. Og alle DFL'ere elsker den, men også ikke DFL'ere elsker den. Jamen prøv, vi serverede den jo sidste år, ja. Og alle sagde, det er den bedste risalemang. Også dem, der ikke leder DFL. Ja, lige præcis. Ja. Ja, alle sammen sagde, det er den bedste risalemang, ja, vi har nogensinde fået. Ja, så det er der i hvert fald ikke nogen grund til. Nej. Det er med chiafrø. Og med flødeskum, jamen, og mandler selvfølgelig, og, ja, og vanilje også. Og man kan også købe sukkerfri kirsebærsovs. Lige præcis. Så altså, der er ikke nogen undskyldninger der. Nej. Men få nu lavet en strategi, min ven. Fordi ellers så kommer du til at sidde der 1. januar, hvis du kan sidde op. Eller så kommer du til at ligge der på sofaen som vakuumpakket hamperryg, ja. Og være mega træt af dig selv. Og jeg ønsker ikke, at du skal være træt af dig selv. Det er ikke godt for noget. Det er ikke godt for dine børn. Det er ikke godt for dine venner. Det er ikke godt for din mand eller hustru. Det er ikke godt for dine kollegaer. Det er ikke godt for din sundhed. Det er ikke godt for dit selvbillede. Det er ikke godt for din selvkærlighed. Det er ikke godt for noget. Der er ikke noget, du har vundet ved det, og slet ikke på bagkant. Nej, det er slet ikke godt. Og det er en rigtig god idé at spørge sig selv, lige hoppe ud i fremtiden og sige, var det egentlig det værd? Hvad gætter jeg på, var det egentlig det værd? Og man kan lige så godt øve sig på at sige nej tak. Yeah. Fordi hvis man skal opretholde et liv uden sygdom og ubalancer og besvær med det ene og det andet, så er man simpelthen fucking nødt til at lære at sige nej tak. Yeah. Nej tak, blev der sagt. Og så kan det godt være, at der er nogen, der vurderer på det, fordi de selv sidder i en afhængighed og ikke kan sidde med deres afhængighed alene, og så kan de rigtig lukke og sige, du kan ikke lade mig sidde her alene og spise konfekt, kom nu, det federe først i morgen, alt det skrammel, som de siger. Ja. Det handler om dem selv. Så luk ørerne for det. Lad være med at lade andre og deres afhængighed stjæle din sundhed og din lykke. Ja. Ja, og nu bliver jeg skarp. Ja, det gjorde du. Ja. Og så vil jeg lige tilføje, at når du så møder i januar, og du tænker, ja, nu bliver jeg nødt til at melde mig ind i dit fitnesscenter, og som du godt ved, du aldrig kommer til at bruge, så de penge, dem kan du så bruge på at gøre noget med familien. Ja, lige præcis. Ikke? Jo. Så det er en meget federe måde at gå januar i møde på, og så går du i januar i møde med en sejr, i stedet for et nederlag. Lige præcis. Og altså succes og sejr, det er jo mange små valg, ja. Der giver følelsen til sidst af at være succeeded. Mm. Og der starter du altså etaperne nu. Det er nu. Altså det er nu. Ja. Ikke for at du kan stå i januar med armen op og hovedet og sige, I freaking did it. Ja. Og jeg har måske tabt mig i julen frem for at tage 5-6 kilo på. Ja. Tiden den er ved at løbe. Nej. Jo. Det er noget værd noget. Ja. Vi ses i næste uge. Ha' det godt. Hej.